Aap unnuttali llartarpu. Aasap ulluwi kissangaartut illuatungeqqinnaavani. Ukiyo kaperlak issersuaq appakaaffigisarparput. Saqqarsaarninnguarlumi ilaanni qaqqarsuarmiit apparsaarluni uqaluttuusseriasaartarpu. Қасингиангуанут илисарнаатаанерминик анораасуанералу киссартоқ малугисораа Tämä pihisäni, ilisimäsäni, kimilluunni nipituudioitsingin rangikkeluaktut, ällätton rangikkeluaktut, tuokkanik, sidätuunik, ällätosimäsunik, ällätfikin rangikkeluahluni, uennuttunniusuutuapäi. Tätämä pikirassimäsäni, agun miniit, nerungissutsi, uumasunut pingaatsita minut, ingaltatit tappai, uennu. Tämäru uanga, onniusutut, tätänniittuni sutsi siekka, allakangittut, ilunni, allatungaatingiluppakka. Ellin nahtuuti tullu syrjääri vahtuussaa vaikka. Tää kummatami siunissänni pingahti tarjumasekka. Tää madu kingu ennuttaa ingallatsokkeiden riikkäkka. Kalu inuuninni pigisakka pigaartitakka ikiortigalugit angalaerluta siunertarput nalungisarput ornipparput iluarusulluta anersaaqaqatigiilluta Jeg havde frygtet det værste, at vi skulle have en gang hylende hunde af i natten. Der var ro på hele natten. Selv dem, der ligger deroppe lige nedenfor, hvor jeg bor, ikke? De holdt kæft i natten. Så ved jeg ikke, om de følte sig truet, eller hvad. Med de, der var uro om, altså, at de nok skulle holde sig lidt i ro for at finde ud af, hvad fanden der var der foregik her i byen nu. De kan jo garanteret også mærke det i øjeblikket. Ja. Jeg kan se, nu kommer fangerne ned, de skal ned og få hunden. Måske ned, er nogen af dem, der skal ned og hjælpe os her. Det ser jeg på, når de kommer. Nå, jeg må ind igen her, der er noget værd. Det er
On voit plein de buts sur les sports, ils sont tellement mortenaires pour le Kiko. Il nous l'a remis, il faut aller chez vous. Flotteste vejr. Det er kun minus 3 grader. Så de små hunde de kommer i hvert fald til at svede, når de kommer her. Det er sidste sæson for S61 at flyve her i Diskobuk. Vi håber, der kommer en 200-250 hunde i dag. Så det bliver et ordentligt våget stykke, om ikke andet. Er det en flyvetur som alle andre? Ja, næsten. Vi har bare lidt flere passagerer, end vi plejer at have. Og det går på fire ben, det gør det heller ikke altid. Så, men ellers så er det ikke så stor forskel. Det er samme regler og sikkerhedsregler og alt, der gælder. Så. De skal være fastspændt i kabinen og alt det der, så det bliver sikkert fint. Og lugten? Den må man tage. Vi har gjort, hvad vi kan, for at det ikke skal blive alt for slemt. Men det er jo vanskeligt, når man ikke er vant i hundelugten på den måde. Så, men det skal nok gå. Jeg har sikkert mig. Jeg har sammen med det.
Lata kimi kabi, kimi kaging kasam kini, oktami, kimi takabi pungo na mula. Tasyo sa pam, awan na kimi sa sa nila. Tasyo sa pam, kimi sa nlo sa pag sini, kimi sa karama, umiman niya sa tingaro pag, sip sa hangin na tekong nila. Kimi sa nlo sa pag, kimi sa tingaro pag, Nej, jeg er så glad. Nej, du er ikke så glad. Af hvilken op det kan du gå op? Du vil kan også op. Og så kan du så så meget om det. Kan vi ikke mere sætte os op? Der var du. Har du ikke mere sætte os op? Hvor er du her? En lille bygd. Det er kun få hundeslædekører i Ilimanak. Det er kun 4 stykker. Så er det ikke ret meget spor. Så kan det ikke køre så stærkt ind i byen. Det har nogle hårde... hvad skal jeg sige? Mange andre er med slag. Vi så slukket det så. Nå, så er hun. Slag. Endnu er rart fint. Akkurat. Akkurat du er redden. Jamen, du skal ikke til fisse.
Er det dig, der har lært ham det? Ja, da han var lille. Men jeg har aldrig oplevet en stor vældøb. Jeg var ikke heldig. Bare lige ved grænsen. Jeg blev nummer 6 i Ilolicet. Men så går der så. Jeg har bare overført mine teknikker til ham. Hunden skal ikke piskes. De skal bare lære dem at køre stærkt. Når man pisker hunden, så det bare gør nedtryk for os, men det er andre kusker. Jeg ved ikke, hvad det gør. Hvor mange år har du kørt slæde? Mange år. Indtil 2 år siden, jeg stoppede. Men jeg tror, jeg prøver at køre igen. Vi troede ikke, han kunne klare den vældøb her i mars måned, ja. Han vandt første plads. Der må ikke gå en nyukke der. Han har længere tirsdag på Barcelona. I sin dagløn. Og det er en anden ret, du sagde, at du var allerede dig ind, at der måtte du ikke gå og sørge op. Du var massig og gå og sørge op. Kom vi sagt gæle fisk du har nu gæst det er vi kan op der kan jo så gæt det så på jeg at jo når så på jeg at jo så mod jeg at jo i så vi min der den vil ikke kunne jeg snær så tøj det er brask det skulle stoppes. Men jeg var ikke glad hele dagen. Du er bekymret? Ja. Og også på de andre mennesker. Du må sætte krav på, at det er en lang af de sjøde. Så kan nok så 14 år så er det så en mok for den jeg en mok så det er har der en jeg på kuk en sim så er en bus nok så så sort og tonne jeg så det er vi kan nok så på til så kun mit bare så på så så kun nok kan og lige med så så det er om nok er ude der kan måske så jeg det måske så jeg så ret sig så til nok på atok kusum itu takut misi takut misi di ngasihnya tapi mungkin orang ni sih nut tu besar pun nuri sih guna rak tu ni sosliga ni ikat jarak sungit tahu tu ambil macam kucok we ingat sih tak ni kuasa ni nut guna rak tu ni am kira rak tu ni soslu. Jeg tror, at vi er lidt dumme, men jeg sidder i sådan. Der var du nok i arme og arme, og jeg er så gammel arme og sygt. Og jeg tænker sammen, at jeg er rimelig. Nu giver jeg tænker sammen arme. Og det er så dårligt, at jeg er så dumme, og der er nok dumme og sygt. Det er så dumme, du er nævnt. Og så sagde jeg, at der er sådan, at der er lagt, du er så jeg op. Men på der røg så op, kan du også. Så jeg kan nævne dig nævnt. Det er så du lagt, du er så jeg op. Der måtte vi jo indover sig om. Der kunne sagt på, at jeg skulle gøre noget, der måtte så rimme i. Det er en usædrigt død på et ring. Det er spidt der noget sagt. Jeg er helt dansker også. Jeg kunne ikke høre, hvad de siger, dengang jeg kom til Grønland. Jeg var helt dansk. Nu er jeg helt 1000% grønlander.
Jeg husker, når vi landede her, den lille gamle Hillebort her, med SN60. Så vi kørte med hundslæde til Ile Manok. Vi var to hundslæde. Det er sjovt. Og jeg var 4 år gammel, da jeg tog afsted til Ilulissat Fjord. Jeg husker allerede dengang også. Og det første gang, jeg så, det var en slædetilt. Det var dejligt. Varme inde i. Så jeg har oplevet, da jeg var 4 år gammel. Og min søn oplever også, at han var 4 år gammel. Vi tager afsted til i fjorden og fanger nogle sæler. Jeg vil gerne ikke køre tilbage til Ile Manok, for det er lidt varmt inde i teltet. Men i stedet for, at han skulle være på skolen, men jeg tror, han har haft hjemme, så han er bare tilbage til bygden. Det var synd. Han skulle bare være til Norge. Men i stedet for, han klarer fint. Der går op og se, når måler solen går op. Så rinder man ikke hæve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 30, du har en. I mindre. Jeg kunne du så frem til mig, så ikke gør flug. Så jeg har fået noget med så. Der er et skifik. Skifik. Jeg kan ikke. Jeg synes, jeg synes, når du var. Akkur da få kilometer i år, så kan jeg fisse på gården. Nu der går jeg, så tænker jeg savning. Så er jeg sikkert på, så tænker jeg sommer. Jeg takker så på en af dagningerne. Kaksuadan, kamu siap tu cai wajib. Sijimyang mule, kangatjam mule, asyam mule, pasingingam mule, iduriam mule, umenam mule, kumney mule, kertam mule, kertam mule, itu sah. Aku asyik sepat. Afalingo pokro kanan asa sepet
klokkan nokkla.
Det ja. Det tror jeg næsten. Det er okay. Hvor lang tid tager det? Kører ruten, tror du? Måske... Måske 2 timer. Mannadu qamutinnulluinnarsiutini issiavunga inuarisaqa maavaartuq issiaffigalugu tassami aavarnermailaani amertaanna pissarsiarivara nassuttuupnunaata ilaani sannerummi pisarisimmasamma ilangisimapaan aavarnitta Idänniä siitä. Ako takan yppä? Ei ole mitään, pitäis mä mitään nohtaa juu. Aina on nohtu kerroa nyt. Minun nohtaa tarvoa, että... Ako tätä juu. Uslukin on sanni. Sen otti se taamikko idua kyydään. Siinä tää kysymys mun oppi. Kysymys juo. Ja tuo poppi. Mä oon sen oppi. Tai mun sytty. Se sen nukku. Ai sä sytty uudin. No kiitä on tossu. Kiitä on harvi. Kiitä sonna. Täydän pohani. Ai sä ajattu. Ai nyt vaan tyhjyn juuri mun oppi. Sen tosettu. Kan du så til sidst starte et ord for? For at give det mit. Kan du da rundt op med det gris? Så er det nærmere.
Det er Se det nu en. Jeg har fået min armfinding op, og der er masser. Tid. Jeg går nok på en jæs. Har vi det, vi skulle have? Snart gang i det, hva? Er du? Adrenalinen pumper lidt op. Du bliver se op. Nami. Sjæste, nu. Så må I bestille.
아, 봉이 두시 두시 두아 딱히 섬은. 아, 야. 아, 봉. 바이. 아, 이 klar. 야, 야, 우리 klar. So, vi bare manglede sit deltagende der hunde ved at begynde sådan stille og roligt komme med slæden. Thank you.
Johan Christensen, Timon Chartron. Det er sikkert slappet bund. Johan Christensen i Tjokba slappet. Vi kan ikke sige sammen på tiden. 3. Bo Johansen. Det skal gerne være besværende, for det er mig godt. Og det gør os andet med det. 4. Jonas Christensen. Han ligger nummer 2. Han startede førsteplads. Så du det? Så, jeg filmede det. Det var bare godt. De her to hunde, der var lige tæt på slæden. Ja. Perfekt. Ja. Det er spændende. Det er første gang, vi er med i store vedløb. Det er vildt. Ja, det er vildt, det er. Så er det op til hundene. Hvis de ikke er trætte, så kan han komme til mål. En god start. Ja, det var en god start. Meget stærk. De gamle mange veteraner, de kører ikke stærk. I starten.
Ah, c'est si haut.
Jo! Nu er den nødt, at den sin korsør cigaret, kom igen! Hello. Hasi gengoi, algun biopian oso, irmanen erik, ubi iguan zen.